for mig lige med igen på min egen film. I må endelig huske at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive rigtig meget glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Lige med det samme, når I får tid til det. Og I kan nok godt høre, at jeg er forkølet. Det kan I sikkert godt høre. Men det er jeg. Jeg er forkølet. Og det er skide irriterende at være så forkølet. Så nu ved I også det. Åh, her. Det er hårdt.